I den her video vil jeg vise, hvordan man laver en opfyldning med polygel, også kaldt akrylgelé. Som I kan se, så er det min højre hånd, jeg skal lave en opfyldning på, og jeg er altså også højrehånden, så det bliver med min ikke-dominerende hånd, jeg skal arbejde med i dag. Jeg tror, det er omkring 4-5 uger siden, jeg sidst har lavet dem, så de trænger vist også til en opfyldning nu. Det vi går ind og gør, når vi skal lave en opfyldning, det er at file formen til, samt file noget af det gamle produkt af. Og det er vigtigt, at vi flytter Apex tilbage på sin plads, så da neglene får sit styrkepunkt tilbage. Inden jeg går i gang med at lave neglene, starter jeg altid med at tage handsker på. Det er jo kemi, vi sidder og arbejder med, og det skal helst ikke ramme huden. Nogle gange kan jeg godt komme til at ramme mine hænder med noget gelé, så derfor bruger jeg altid handskerne, bare for at være på den sikre side. Jeg klipper lige spidsen af handskerne, så jeg kan komme til neglene. Det første vi skal gøre nu er at finde filen frem. Normalt vil jeg altid bruge en elektrisk fil, men i denne video vil jeg vise, hvordan man bruger en normal håndfil. Vi skal bruge en forholdsvis grov fil til at file produktet af. Fordi jeg ikke har haft en gelpolishfarve på og bare har haft en almindelig topcoat oven på polygelen, bliver det altså en del nemmere at file i. Men jeg bruger altså stadig en 100-180 skridt fil. Vi skal have filet alt topcoaten af, og hvis du har gelpolishfarve indunder, så skal du også have filet det af. Det er vigtigt, at vi filer den gamle Apex ned, så neglen ikke bliver for tyk, nu når vi skal have lavet en ny Apex. Hvis polygelen har løsnet sig i siderne, skal du file liftet af, inden vi tager nyt produkt på. Ellers vil der ikke gå lang tid, før det nye produkt også begynder at løsne sig. Når jeg skal file ude i kanterne, trækker jeg altid sidefolderne tilbage, så jeg kan komme bedre til med min fil. Jeg bruger min støvbørste til at fjerne det resterende støv fra fingrene og neglen, så jeg bedre kan se, om vi er færdige med at file. Jeg har filet ca. 50% af polygelen af, og nu er jeg klar til at file formen til. Det sidste sæt, jeg lavede, var formen mere firkantet. Det er lidt svært at se nu, fordi neglene selvfølgelig er lidt slidt efter så mange uger. Men jeg tror, jeg godt kunne tænke mig at lave dem lidt mere runde denne gang. Nu skal vi ind og ændre på formen, og her filer jeg egentlig bare kanterne af. Men husk ikke at file for meget af kanterne, vi skal stadig beholde vores lower arch. Jeg synes neglens form og tykkelse ser super fin ud nu, så lad os gå videre til næste step. Vi skal finde vores neglebåndskubber frem, og den skal vi bruge til forsigtigt at skubbe neglebåndet tilbage. Når vi har gjort det, skal vi bruge den anden ende til at fjerne det usynlige neglebånd med. Hvis det usynlige neglebånd ikke bliver fjernet helt i prep-fasen, vil produktet hurtigt lifte rundt i kanterne. Så det er super vigtigt, at dette step bliver gjort grundigt, da det kan have en virkelig stor betydning for holdbarheden. Som I kan se her, begynder der lige så stille at dukke noget af det usynlige neglebånd frem, når jeg skraber. Pas på med ikke at skrabe neglebåndskubberen for hårdt ned på neglen, da du kan komme til at skrabe nogle af neglelagene af, og det vil vi ikke have. Der skal næsten ikke lægges pres i, når det usynlige neglebånd bliver fjernet. Normalt så vil jeg faktisk altid bruge en elfil til at få fjernet det usynlige neglebånd. Jeg synes godt, det kan gøre hele processen nemmere og hurtigere. Og jeg føler også, det bliver gjort mere grundigt. Så jeg vil altid anbefale at bruge en elfil til det her step, men man kan selvfølgelig også bare bruge en almindelig neglebåndsskubber. Og hvis det er nødvendigt, så skal vi finde vores neglebåndsklipper frem. Det eneste neglebånd, som skal fjernes for optimal holdbarhed, er det usynlige neglebånd, som vi fjernede før på neglepladen. Det er meget forskelligt fra person til person, hvor meget neglebånd man ligesom danner. Som I kan se, så har jeg ikke super meget dødt neglebånd, der skal klippes af, men der er stadig lige en lille smule. Hvis du er i tvivl om neglebånd er levende eller dødt, så lad være med at klippe i det. Man er ikke i tvivl, hvis man kommer til at klippe i det levende neglebånd, for det kommer altså til at bløde rigtig meget. Jeg dobbelttjekker lige inden vi går videre til næste step, om det er, at jeg er tilfreds med tilfiling af neglen, og om vi har fået fjernet alt det døde neglebånd fra neglen. Og jeg synes, det ser fint ud, så lad os hoppe videre til næste step. Her skal vi finde vores cleanser frem og rense neglene grundigt med den. Det er så vigtigt, at det bliver gjort ordentligt. Hvis der bare sidder det mindste støvkorn tilbage på neglen, når vi påfører produkt, det kan altså være med til at gøre, at neglene de ikke holder særlig godt, og de begynder at lifte rigtig hurtigt. Nu skal vi have fundet vores primer frem, og det er altså ikke et must, inden at vi påfører vores base coat, men det kan virkelig hjælpe på holdbarheden. Jeg bruger altid primer, inden jeg går videre. Når vi påfører vores primer, så skal det egentlig bare ramme naturneglen.
Det gør ikke noget, hvis det rammer den allerede eksisterende polygel, men det er egentlig bare til naturneglen. Primeren er det eneste produkt, vi skal have på neglen, som der ikke skal ind i UV-lampen. Primeren skal altså bare have lov at lufttørre i 60 sekunder. Nu skal vi have fundet vores base coat frem. Når vi arbejder med base coat, så er det vigtigt, at der ikke kommer for meget produkt på penslen. Base coat det er et forholdsvis flydende produkt, så der skal altså ikke særlig meget til, før at det begynder at løbe på neglen, så det er super vigtigt, at vi ikke putter for meget produkt på. Når vi påfører base coaten, skal vi massere det godt ind i neglen. Det giver en bedre hæftning. Og vi påfører selvfølgelig produktet på hele neglen. Og igen så er det super vigtigt, at der ikke bliver påført et for tykt lag base coat. Det skal altså bare være et tyndt lag. Når vi er tilfredse med påføring af base coaten, så skal det hærdes i 60 sekunder inde i vores UV-LED-lampe. Nu skal vi have fundet vores valgte polygel frem, og jeg har valgt at bruge nummer 23 i dag. Og polygel det er altså det samme som akrylgelé. Det er bare 2 forskellige ord til det samme produkt. Vi skal også have fundet vores cleanser frem og vores dappen dish. Og jeg hælder lidt cleanser ned i vores gennemsigtige krukke. Og det er altså ikke særlig meget, jeg skal bruge, det er bare lige en lille smule. Og jeg lægger altid en fnugfri wipe ved siden af vores krukke med cleanser i, sådan at vi altid lige kan duppe penslen af. Og det sidste vi skal finde frem, for vi kan fortsætte, det er vores polygel børste. Og på den ene side, der har vi den her lille spartel til at tage polygelen med, og på den anden side, der har vi polygel penslen. Vi skal starte med at tage en lille kugle med polygel, og det er altså ikke særlig meget produkt, vi skal bruge her. Og jeg kan se, at jeg kom allerede til at tage lidt for meget produkt på, men det gør ikke noget, fordi vi kan sagtens fjerne det, når vi arbejder med det. Vi skal placere polygel-kuglen der, hvor det nye apex skal være, altså det højeste punkt på neglen. Jeg vil lige vise jer, hvordan det ser ud, hvis det er, at man ikke dypper penslen i cleanser, inden man arbejder med polygelen. Som I kan se, så er det super svært at forme, og det klister helt på penslen. Det vil slet ikke formere sig i den form, man gerne vil have. Så det vi gør nu, det er at dyppe vores pensel ned i cleanser og gøre den helt våd, og så duppe godt af på wipen bagefter. Hvis den er helt gennemblødt af cleanser, så er det altså også super svært at forme, så løber cleanseren bare ned i neglebåndene. Jeg starter altid med at arbejde ned fra neglebåndet af og så ud mod spidsen af neglen. På den måde kan man fjerne det overskydende produkt, hvis man er kommet til at putte for meget polygel på. Når vi har skubbet polygel ned til neglebåndet, selvfølgelig uden at ramme det, så skal vi lige så stille trække polygelen ud mod spidsen. Så vi trækker altså stille polygelen fra neglebåndet af og så ud til spidsen. Og husk at dyppe din pensel i cleanser undervejs, ellers så stikker polygelen bare fast. Nu er vi nået ned til spidsen af neglen med vores polygel, og så kan vi se, om der er noget overskydende produkt, vi skal have fjernet. Og der var lige en lille kugle her, vi skal have af. Nu går vi ned til neglebåndet igen og lige finpudser det sidste til. Jo pænere og jo mere jævnt vi har lagt polygelen, jo mindre skal vi altså ind og file bagefter. Så det handler bare om at lægge det så pænt som muligt. Det er vigtigt, at produktet bliver lagt tyndt på i siderne, så der ikke kommer en kant. Man skal nærmest ikke kunne se overgangen fra neglen til polygelen. Når vi er tilfreds med påføring af polygelen, så skal det hærdes i 60 sekunder ind i maskinen. Vi skal have fat i vores cleanser og vores fnugfri wipe, så vi kan tørre stiklæger af, altså det klistrede lag. På den måde så bliver det nemmere for os at file i. Vi skal have fundet vores fil frem, og jeg har valgt at bruge en rimelig brugt fil, da jeg synes det er rart, at den ikke er for grov, når der bare lige skal files lidt til.
Når vi skal file ude i siderne, så trækker jeg lige sidefolderne tilbage igen, så vi kan komme helt hen til kanten. Og formålet med filearbejdet nu, det er at få en jævn negl. Jo pænere vi har lagt polygelen, jo mindre skal vi altså file. Det er vigtigt, at vi ikke filer for meget af polygelen af. Vi skal altså bare lige tage overfladen. Når vi filer neglene til, så er det en god idé at tage alt det rundt om først, og så slutte af med at tage midten. På den måde så sikrer vi os, at vi ikke filer for meget nogle steder, men at vi ligesom har et system i den måde, vi filer på. Når vi har filet med den grove fil, så skal vi finde vores buffer frem, og det er vores buffer 100-180, vi skal have fundet frem. Og der kører vi bare lige i samme rutine. Vi starter i siderne og kører hele vejen rundt i kanterne, og så til sidst, så slutter vi af i midten med at buffe dem. Grunden til det, at vi går ind og bruger bufferen bagefter den normale fil, det er for at få en helt glat overflade, så der ikke er for store riller i selve polygelen. Nu tjekker vi lige, om neglen er filet til, som den skal, og det ser fint ud. Den ser jævn ud over det hele. Jeg tager lige støvbørsten lige og børster alt det resterende støv væk. Vi skal have fundet vores cleanser frem og en fnugfri wipe, og så skal vi rense neglen godt og grundigt igennem. Vi skal have alt støv og andet skidt, der kan sidde ved neglen væk. Det er vigtigt, at vi også lige får renset under neglen, for der kan sidde en masse støv tilbage der. Vi skal have fundet vores valgte farve frem, og hvis det er, at du ikke vil have en farve på neglene, så kan du altså bare afslutte med topcoat. Men jeg har valgt at bruge farve nummer 11. Det er vigtigt, når vi lægger gel polish på, at vi ikke laver for tykke lag. Så har det altså svært ved at hærde ordentligt ind i maskinen, og det kan give sådan nogle træls rynker i gel polishen. Så derfor er det super vigtigt, at vi lægger en masse tynde lag. Hellere et lag for meget, end at lægge for tykke lag. Normalt så skal der cirka 2 lag gel polish farve til. Nu skal vi have lagt vores andet lag farve, og efter jeg lige har lagt farve på hele neglen, så går jeg ind og tager en nail art pensel og får skubbet farven tilbage helt til neglebåndene. Det kan godt være svært at gøre det med en stor pensel. Så for at få et helt godt resultat, så dypper jeg lige penslen her i farven, og så begynder jeg lige så stille at male ud i kanterne, så vi får et pænt resultat. Når vi gør det på den her måde, har vi også mere kontrol over farven. Vi skal jo ikke ramme huden med produkterne, derfor er det en god idé at bruge en tynd pensel til at komme ud til neglebåndene. Selvfølgelig uden at ramme dem. Når vi er tilfreds, så skal andet lag selvfølgelig også have 60 sekunder inde i UV-LED-lampen. Næste step, det er topcoat. Når vi bruger topcoaten, så er det vigtigt, at vi får dækket alt farven. Topcoaten, det skal altså på hele neglen. Når vi er tilfreds med påfæringen, skal det ind og hærde 60 sekunder i lampen. Og det aller sidste step, det er påføring af neglebåndsolie. Efter du har taget din hånd ud af maskinen, altså efter du har hærdet din topcoat, så er det vigtigt, at neglene de lige får lov at køle af i 2 minutter, inden du påfører neglebåndsolien. Ellers så kan overfladen godt blive lidt mat. Og her har vi så det færdige resultat af polygel opfyldning. Jeg håber, I fik noget ud af at se den her video. Hvis I sidder inde med nogle spørgsmål, så er I altid velkommen til at kontakte os.